svare mig, hvad formlen er for en andengradsligning. Ja, for det er så sådan, man lavede. Nu ringer klokken. Husk at få jeres afleveringer med ud, når I går. Og tak for i dag. Du har ikke fået lavet dine afleveringer en gang til. Det er simpelthen for rigtig flot gået. Det var rigtig smukt. Jeg var rigtig stolt af det. Hvor meget har I fået? Hvor har du fået? Hvad tykker? Hvad med dig? Jeg fik 12. 12? Ja. Hvad fik du? Nå, så. Hey. Vi skal finde os noget whisky for. Far, jeg smutter lidt fodbold. Ja, vi ses til aftensmad. Kom så med den! Kom så! Skudvinder! Skudvinder! Træk over! Kom så med den! Skud med den! Ja! Det var en træning på i dag! Hej. Vil du med til en stor fest næste uge? Ja, selvfølgelig. Super. Hej Abdi. Hvis man lavede biologi med afdelingen færdig, så jeg ringte til dig, og du tog ikke telefonen. Nej, bare gør det. Ja. Lad os nu begynde med biologirapporten. Ja, den tager lidt til. Nej, jeg skal finde noget at stoppe mig. Er du sikker? Ja, bare tag. Jeg tænder lige for lidt musik. Du må hellere tage hjem. Det var hyggeligt nok. Vi kan gøre det en anden gang. Helt sikkert. Far, jeg smutter lidt fodbold igen. Ja, god træning. Ja. Du har glemt din taske. Slå for kage for nogle af dig. Nej, det tror jeg ikke. Kan du tage mig finde fra? Ej, det vil jeg helst ikke gøre. Ja, han ikke ud, han ikke under. Ja, okay. Skolen, mand. Hvad skal du lære? Undskyld for det. Jeg vil lige snakke med dig et kort øjeblik. Ses. Ja, ses. Det er angående karakterer og sådan noget. Jeg synes, det er begyndt at gå ned ad bakke nu her, hvor du begyndte at gå meget sammen med Abdi. Ej, for du, jeg er så ligeglad i skolen. Jeg er træt i skolen. Jeg gider ikke mere. Hvad er det sagt med dig? Du har til festen i morgen. Jeg tror ikke, det er en god idé. Jeg har hørt det med Staffan og sådan noget. Jeg kan ikke klare det. Jeg overkommer det. Ja. Hey. Sæt. Hvad nu? Jeg har lagt mærke til at begynde at miste penge på min hund. Kunne du have noget med det at gøre? Nej, hvorfor tror du det om mig? Jeg har også fået et opkald fra hr. Carlsen. Han siger, at du ikke kommer til træning. Du laver heller ikke dine lektier, og at din karakter er faldende. Han overdriver altid. Også hørt om ham Abdi. Om jeg kan du se mere. Du skal ikke bestemme over mig. For det med Abdi. Hvorfor har du ikke været til træning? Lad noget udenom. Hey. Kom vær. Whatever. Jeg skal køre dig. Far, jeg skal til fodbold. Nej, det skal du ikke. Jeg står der ikke på dig længere. Du bliver hjemme. Jeg ved godt, du ikke stoler på mig nu. Men jeg skal nok få dig til at stole på mig igen. Ja, det må du se.